vandet for en uge siden, og nu er det helt dernede. Der er vel en forskel på 1,5 meter, og det må jo betyde, at laksen går. Så blev han sejlet ind igen. Backwheeler. Og han siger, det er fresh fished. Hvor fanden er der noget af et tægter? Det kan jeg godt sige dig. Jeg er spændt på, hvad det er. Kæft, det var godt hug. Og den tog et ordentligt udløb med det samme. Ja, det er ice fish. This is it. This is what we need here on the riverbank. Beer and cold white wine. When there's no fish, this is the way it should be. What are we having here? We're having sea trout grilled in the wild. Oh, I thought it was a kelp, but no. Sea trout. Oh, what a table here. Så smiler stivnet. Er det en stor fisk? Frank er inde i en god fisk. Vi får se. Hvordan, Frank? Sådan? Ja.